Hej alle sammen og velkommen til min setup video 2016. Jeg har lige skiftet værelse ud med min mor, så det vil sige at jeg har fået et større værelse. Og jeg har lige sat det her op i dag, så nu skal vi se hvordan det ser ud. Lad os starte ud med mit tastatur. Det her, det er et SteelSeries Apex M800. Og det er faktisk et rigtig, rigtig godt tastatur. Og ja, det kan lyse i alle farver, som I kan se her. Og man kan programmere det, ligesom man har lyst til. Og der er også G-taster på det. Så det er et rigtig, rigtig godt tastatur. Og jeg kan klart anbefale det. Her har vi min mus og min musemåtte. Min mus, det er en Logitech G502. Og jeg kan klart anbefale den. Den har makroknapper, den har det hele. Den virker, som den skal. Den er virkelig dejlig. Og min musemåtte, det er en Rocket Sense Meteor Blue 2mm. Og det er en, som jeg har fået af trierne, som vandt den til GG Festival Winter 2016. Her har vi mit webcam. Det er et Logitech C270 HD, og det optager i 720p. Jeg kunne godt overveje at opgradere til et andet webcam med 1080p, men det her, det klarer sig helt fint i øjeblikket. Nu kommer vi til mine skærme. Den skærm, som vi kigger på lige nu, det er en BenQ. Og ja, jeg kan ikke alle de tal, der er bagved, så det kommer op på skærmen her nu. Så I kan se, det ligesom alle de andre ting, jeg har i mit setup, der vil stå navne nedenunder. Men det her, det er i hvert fald en BenQ-skærm. Det er min lille ekstra skærm. Herover har vi min Asus-skærm. Det er min main-skærm. Og der vil også være navn lige nedenunder, så I kan se det lige her. Men ja, Asus-skærm og BenQ-skærm, det fungerer fint nok. Jeg bruger egentlig mest min main-skærm her, som I kigger på lige nu. Så dem er jeg rigtig tilfreds med. Nu kommer vi til min mikrofon, og det er også den, jeg bruger lige nu, by the way. Så her har jeg en lille lydtest, men det er en Blue Snowball mikrofon. Jeg har sat den oven på et stativ, som I kan se, og det er et stativ, som jeg har købt af trierne til 300 kroner. Der er ikke rigtig noget navn på det, men det er bare et helt standard mikrofonstativ. Jeg har så et popfilter til den her mikrofon her, og det koster omkring de 200 kroner og sådan noget. Det kan købes på eBay, Amazon, hvad man nu finder på. Det er ikke så svært at finde, og det er heller ikke så dyrt igen. Og det giver en rigtig, rigtig god lyd, så hvis man skal til at lave sådan nogle lyde som P og alt sådan noget, så runger det ikke så meget, så skriger det ikke så meget i mikrofonen. Så det er rigtig godt, og jeg er super tilfreds med den her lydkvalitet. Nu kommer vi til den del af mit setup, hvor folk de nok vil tænke, what? Hvad laver du, Dyrlix? Men det er rigtigt nok, jeg bruger earpods til at få lyd, og det er nogle Rocket Aluma høretelefoner, som I kan se her. Det her, det er æsken. Det er nogen, jeg vandt til GG Festival her i vinters. Og ja, det var på grund af en Minecraft konkurrence. Men dem vandt jeg, og de er rigtig, rigtig gode. Og grunden til, at jeg ikke bruger mit headset, det er simpelthen fordi, at jeg kan bedre lide at have earpods af en eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare min personlige holdning til det. Men jeg er rigtig glad for de her earpods. Nu kommer vi til kernen af mit setup. Det her, det er min computer. Det er en Lenovo Eraser X310, som jeg har købt for, hvad er det, 5-6.000 kroner, tror jeg. Og den fungerer rigtig godt. Jeg er rigtig glad for den. Og ja, I kan se specsene nedenunder. Jeg linker til den på, jeg tror det er Elgigantens hjemmeside, hvor jeg har købt den eller sådan noget. Men jeg linker i hvert fald til den samt alle de andre ting, som der har været i den her video. Og ja, så kan I gå ind og tjekke de ting ud, hvis I nu skulle have lyst til det. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I har set min setup video 2016. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har nydt den, så smid der endelig et like, så vil jeg blive utrolig glad. Og så må vi se, om 2017 det bliver et endnu vildere setup, eller hvad det nu bliver. Nu må vi se. Hej hej.